Tilbage i Folkehånd var livet ikke en fest. Skoledagen var mest af alt en test, hvor min stil og mit ry talte mere end det med lektier, fravær og karakter. Men jeg kunne slet ikke følge med i den nye manege, hvor hele klassen sad. Mit udtryk blev til en sørgmodig min, så der skulle maling til for at smile. Klovnen i klassen var en rolle, som jeg tog på, trods af rollens alt for store sko. Skolestykket blev til virkelighed, så de grinede af mig og ikke med. Jeg passede ikke til den rolle, jeg fik skabt. Jonglerede følelser til mit ansigt blev tabt. Inderst inde vil jeg bare accepteres, men det var noget, de andre skulle lære. Men jeg har tænkt tanken, yeah.